Ved du godt, hvad alle andre end dig selv skal have i den her jul? Så giver jeg dig her julegaveidéer, som du kan ønske dig den her jul. Alle de her gaver kan fås i forskellige prisklasser. Og der kommer til at være fotos heroppe af nogle af de ting, jeg snakker om, så jeg kan visualisere dem bedre. Men ja, vi starter egentlig bare med skin og body care. Den første ting, det er en god salt scrub. Det kan enten være fra Tree Hut, eller Matas egen, eller bare en eller anden god eksfolierende scrub. Enten salt eller sukkerscrub. Jeg bruger personligt salt scrub, og jeg bruger dem fra Matas af, og de er fantastiske. Den næste er sådan en body butter eller creme til, især her i vinterperioden. Der er masser af forskellige mærker, som for eksempel Matas og CeraVe har også en, og jeg er sikker på, at der også er mange flere. I hvert fald noget, som du kan bruge til din hud, når den er lidt tør. Så det næste, det er ansigtsmasker. Det kan du altid bruge, især til når du skal have en lille self-care dag. Enten kan du købe dem med peel off eller sådan de rigtige masker. Jeg kan personligt bedst lide dem, der ikke er peel off. Så det skal du også være opmærksom på, hvad for nogle ansigtsmasker du ønsker dig. Men der er masser af forskellige, altså Garnier har, og man kan finde en masse forskellige, blandt andet i Normal eller Matas eller på Zalando. Og det fjerde er egentlig nogle gode serumer, som for eksempel en vitamin C serum, en BHA serum, en hydroxylic acid serum. Altså du kan ønske dig masser af forskellige serumer, og du kan få dem i forskellige prisklasser. Så det næste, det er en god dag- og natcreme. For eksempel fra L'Oréal Paris, eller E-Cooking har også nogle gode nogen. Der er en masse forskellige mærker, så du skal bare vælge, hvad der passer til din hud og din hudtype. Det næste, det er pimple patches, eller bare sådan patches til din hud. Bumser og breakouts, så er det ret godt at have nogle pimple patches. Og der er nogle fra Mario Badescu og Mighty Patch, og også nogle fra Normal af, fra Pure & Care. Så der er masser af forskellige, også i forskellige prisklasser. Det næste, det er micellar water. Der er mange muligheder. Jeg bruger personligt dem fra Garnier af, og der er også mange forskellige sådan typer af micellar water. Det næste, det er en cleansing gel, en du egentlig bruger til inden din micellar water, så at du lige kan tage ud og lige rense din hud godt. Der er også mange forskellige mærker, du kan vælge imellem. Og jeg tror egentlig, det er det samme som micellar wateren. Der er mange forskellige mærker, du skal bare finde det mærke, der passer dig og din hudtype. Så det næste, det er en god makeup fjerner. Det kan være, at du allerede har en makeup fjerner, men du ønsker dig mere af det. Og det kan være, at du ønsker dig både makeup fjerner til hele ansigtet, men også en øjenmakeup fjerner, eller en til vandfast makeup. Altså, der er mange forskellige muligheder. Så det næste, det er Sol de Janeiro Base. Jeg har hørt rigtig godt om den her, og der er også forskellige dufte. Altså, der er nogen med blomsterduft, og nogen med vanilje og karamel, og ja, lidt forskelligt. Og det sidste, det er, at du kan ønske dig parfume. Det kan være, at du allerede har en yndlingsparfume, som du ønsker dig mere af, eller du ønsker dig en ny parfume, eller du kan ønske dig sådan nogle tester til Parfumer Clean. De har nogle ret gode nogle. Ja, bare find det, der dufter godt til dig, og det du synes er godt. Så er der også forskellige accessories, du kan ønske dig, blandt andet bælter, og der kan du også bestille forskellige bælter, om den skal have sådan en stor guldting foran, eller om der overhovedet ikke skal være noget foran, om det bare skal være sådan en basic bælte, eller et lidt tykt bælte. Jeg har set, at der er på trend sådan nogle diamantbælter-agtige. Hvis du går med den stil, så kan du også ønske dig smykker, sådan halskæder og øreringe og armbånd og ankelkæder, og hvis du har
piercinger og sådan nogle. Nogle af mine yndlingssmykkebrands er Stine Winther, Pilgrim, Sissi Copenhagen og Månesten. De er rigtig, rigtig gode, og forskellige prisklasser. Så kan du også enter claw clips. Jeg elsker især claw clips, fordi at de holder dit hår væk fra dit hoved. Og ja, du kan indstille dem i forskellige farver. Der er meget på trend med sådan brunlige og hvidlige nogen. Og også forskellige former, at det bare er sådan en normal claw clip. Ellers så har jeg set blomster claw clips, der også er meget flotte. Du kan ønske dig en kasket. Ja, der er masser af forskellige muligheder for kasketter. Der er også sådan nogle basket-kasketter, som jeg plejer at kalde det. Sådan nogle, der har en ikke buet, men er lige. Du kan også ønske dig bøllehatte, hvis du stadigvæk kan lide sådan noget. Og ja, du kan også bestille dem med sådan smiley faces på, eller med koprint, eller ja, mange forskellige muligheder, og også farver og alt muligt forskelligt. Jeg har også set, at der er meget på trend med de her bøllehatte. Sådan nogle med øldåser eller monster cans eller sådan noget, man så laver til en bøllehat. Det er også meget cute. Så er der solbriller. Ja, bare forskellige solbriller. Ikke bare sådan praktiske solbriller, men også lidt fun solbriller. Der er specielt de der firkantede solbriller, som er meget på trend lige nu. Eller hjertesolbriller, eller ja, nogle lidt mere funky solbriller end de almindelige feriesolbriller, som man ellers plejer at have. Blålysbriller er også ret godt, hvis du enten arbejder meget på computeren, eller er i skole, eller sådan noget. Så er det også rigtig godt at have. Og så har jeg skrevet cute ting til nøgleringen. For eksempel en nøglering bærer, eller en lille cute ting med for eksempel en lille pariser, en lille Eiffeltårn, eller ja, en lille charm, eller et eller andet. Så kan du også vente en punkt, hvis du står og mangler det. Ja, og der kan du få sådan nogle punge med både dynlås, eller så har jeg set, at man kan få sådan nogle phone case punge, eller sådan nogle punge, hvor at man kan trykke på en knap, og så popper de op. Der er mange forskellige muligheder, også med farver og print. Så kan du også ønske dig en computertaske, især hvis du selv har en computer, eller jeg ved ikke hvor de er fra, men de er meget populære lige nu med sådan måne og sol på. Så det kan du også ønske dig. Så kan du ønske dig drikkedunk, blandt andet en hydroflask eller en Stanley drikkedunk har jeg også set, er der meget trend på lige nu, og du kan ønske dig forskellige slags drikkedunk. Man kan ønske sig masser af forskelligt tøj. Jeg har ikke rigtig nogen brands på det her, fordi at det er så forskelligt, hvad vi går i. Nogle de går efter en speciel stil, art, eller nogen kan bedst lide at shoppe i genbrug, eller ja, så jeg har ikke rigtig taget nogle brands på her, fordi ja, det er så forskelligt, hvad for nogle brands man godt kan lide, og hvad for nogle brands, der laver ens sådan, type af tøj. Men jeg har i hvert fald noget cute nattøj, for eksempel en god pyjamas, eller nogle med shorts, og der er masser af forskellige sådan cute nattøjssæt, man kan ønske sig. Så har jeg også bodysuits, man kan ønske sig dem med både print og uden print, og de er egentlig rigtig, rigtig gode at have til, hvis man nu skal have et eller andet på, der ikke er så varmt, så måske købe en bodysuit, fordi det fylder ikke særlig meget. Men et basic sweatset har man altid brug for, og du har altid brug for mere, end du tror. For eksempel grå eller sort, og hvis du allerede har et, så kan du altid ønske et mere, fordi at det er bare hyggeligt at have sådan en sweatset på, især hvis man ikke rigtig gider at style sig den dag. Så er der de populære cargobukser. Det kunne også være fedt at få dem i forskellige farver og alt muligt end bare sort. Så sådan grønne for eksempel, eller sådan nogle tan cargobukser. Også meget fedt. Og du kan også vælge, om du vil have dem sådan bredbenede, eller om du vil have dem med snor forneden. Har jeg også set nogle cargobukser har. Så er der sådan hoodies med lynlås, har jeg bare skrevet, men
Det er egentlig de der hættetrøjer, hvor man har lynlås foran, og der kan du også få dem med for eksempel sådan nogle diamant pearls noget foran, eller du kan få dem med print bagpå, eller med en lille navneskilt. Altså der er mange muligheder, og det er bare sådan en lille basic ting. Hvis du går til en sport, eller bare godt går op i træning, så kan du ønske dig noget træningstøj. Hvis du går til fodbold, så kan du ønske dig noget fodboldtøj, eller ja, sådan noget der. Og hvis du går til træning, så skal du selvfølgelig ønske dig noget, der går til din sport. Så kan du ønske dig badetøj, fordi at så ved du måske, fordi så har du ikke den der krise med, at du skal på ferie i sommerferien, eller lidt før sommerferien, og du bare ikke har noget badetøj, så kommer du dig selv lidt mere i god. Og det kan jo være nogle basic nogen, det kan være en heldragt, eller en bikini, eller ja, hvad du nu har lyst til. Så er der også basic toppe med eller uden print. Jeg har selv nogen i både hvid og sort og grøn, og jeg bruger dem mega meget til sådan nogle dage, hvor det ikke er så koldt, og så kan man lige smide en cardigan eller en jakke eller et eller andet over. Så har jeg en masse t-shirts. Igen, du kan få dem med print på både foran og bagpå, og du kan få dem sådan helt kort ærmede t-shirts, eller sådan lidt længere t-shirts, og du kan få dem i masser af forskellige farver. Du kan ønske dig, det er jeans, eller bare bukser, og der skal du også være sikker på, at om du vil have dem højtaljede, eller lavtaljede, eller normaltaljede, eller om du vil have dem white leg, eller extra white leg. Ja, der er mange forskellige muligheder inden for bukser og jeans. Så er der langærmede kjoler, når det snart er nytår, men det er altid godt også at have nogle langærmede kjoler, i stedet for kun kortærmede kjoler. Og der kan du selvfølgelig også få dem i forskellige farver og print og alt muligt, så du skal bare finde de kjoler, du synes ser flotte ud. Du kan også ønske dig cardigans. Du kan ønske dig tykke eller tynde cardigans, angående hvornår du vil have dem på. Og du kan også ønske dig, om de er cropped eller om de er lange. Også i forhold til ærmerne, om de skal være trekvartærmer eller lange ærmer. Og ja, der er mange forskellige muligheder, også i forhold til farver. Så er der sweatervestes. De er kommet meget på trend lige nu. Især dem med sådan diamantformede, eller dem, der kun er én farve. Kan du selvfølgelig også ønske dig turtlenecks. Turtlenecks, det er en god ting til at putte inde under for eksempel t-shirts, som jeg har, eller en sweatervest, eller en kortærmet kjole. Og ja, du kan ønske dem i forskellige farver. Jeg vil sige, at det basics er nok en sort og en hvid. Og så kan du også ønske dig en brun, eller lilla, eller grøn, eller blå for eksempel. Så kan du også ønske dig sokker. Enten sokker, sådan almindelige farvede sokker, eller sokker med sådan motiv på, for eksempel sådan små avocadoer, eller forskellige. Du kan også ønske dig dem i forskellige farver, og om det skal være ankel eller lange strømper. Så kan du også ønske dig nogen med logo på, hvis du er til det. Og det sidste jeg har er egentlig sådan nogle gode hyggestrømper, fordi det føler jeg, at man har brug for, især her i vintertiden, og den kan du også få i forskellige print og farver. Jeg har blandt andet nogen i sådan en aquablå, og jeg bruger dem hele tiden. Og det var egentlig alle de julegaveønsker, jeg kunne finde på, I kunne ønske jer. I kan selvfølgelig også ønske jer andre ting end det her, men det var bare lige for at give jer en lille idé til, hvis I er sådan helt lost og overhovedet ikke ved, hvad I skal ønske jer den her jul. Så kan I også oprette en ønskesky. Jeg håber, I nåede den her video, og husk at like og subscribe, og tryk ned på den røde klokke, så den kan blive grå. Husk, at jeg poster hver søndag imellem 15 og 17. Og det var egentlig alt for den her anden adventsvlog. Og vi ses i min næste video. Hej hej. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.